Jeg hedder Manja, og jeg er endt her i Øfeldt, på Øfeldt Klinikken i Rødovre, fordi at jeg har gennem længere tid døjet med ondt i ryggen, i lænden, som har strålet lidt ned i mit ben. Og jeg er en af dem, der har prøvet alt. Og så blev jeg sendt herhen af min læge, som ligesom en last resort, altså så prøv det her, måske virker det. Og min første oplevelse af at komme her var, jeg vil ikke sige skræmmende, men i hvert fald en anderledes oplevelse. En meget grundig afdækkende undersøgelse, hvor man bliver spændt fast på brikse. Men når man har haft ondt i ryggen så lang tid, som jeg har haft, så er man frisk på det hele, vil jeg sige. Og ja, der blev lynhurtigt lagt et program, som jeg så har kørt meget intensivt 2 gange om ugen. Og indtil videre, så virker det, vil jeg sige. En af de rigtig fede ting ved at være her, synes jeg, det er kontinuiteten, og det er stort set de samme behandlere, man har hver gang. Det er rigtig rart. Jeg vil lige slutte af med at sige, at jeg var begrænset i min hverdag, især i min nattesøvn. Og det er helt fantastisk efter intensiv træning her lige pludselig at have 700 sovemuligheder. Blandt andet det at ligge fladt på ryggen, det har jeg bare ikke kunnet i mere end et år. Måske 2.